Så kan jeg forstå, at forsamlingen her, eller i hvert fald stedet her, på en eller anden måde opfattes som en afghansk forsamling i Danmark. Nu ved jeg ikke, hvor mange der er fra Afghanistan her, men formentlig har en del af rødder i Afghanistan. Jeg kan fortælle jer, at jeg skal selv inshallah til Afghanistan i oktober, hvis alt går vel. Vi har fra Danish Muslim Aid lige i gang sat et større projekt i Kabul med at lave et center til fremstilling af kunstige ben og arme. Vi har sendt de første 375.000 kroner afsted, og så er det her center blevet sat i gang med at indkøbe de her produktionsfaciliteter, og så skal man i gang med at lave kunstige ben og arme. Der er rigtig, rigtig mange i Afghanistan, som har mistet ben eller arme i de her mange års krig og ufred, der har været i landet. Og derfor er der sådan, der er behov for ikke kun ét, men for mange af den her slags centre. Nu starter vi med et, inshallah, i Kabul, og ideen er så, at det dels skal give ud af de her ben og arme til fattige folk, men at der også skal være en handel. Altså de skal sælge nogle af de her varer også, sådan at det her center kan finansiere sin egen drift. Sådan at vi ikke skal komme løbende penge fra Danmark i tid og utid for at få det her center til at køre, men at man skal finde en balance imellem en kommerciel drift af stedet og en fisabilillah drift af stedet på en sådan måde, så det kan hvile i sig selv. Vi kommer med hele den der, man kan sige, opsætningspakken. Vi kommer nok også med måske helt op til et års drift af det her sted for at få det i gang. Hjælp med at løbe det i gang, men så er det så meningen, det skal køre af sig selv, og forhåbentlig måske bagefter lave knopskydninger ud igennem Afghanistan og få startet andre centre af lignende art andre steder. Det er i hvert fald drømmen sådan lidt på sigt, nu får man se, hvordan det går. Det er ikke altid, det går sådan, som man drømmer, men drømme skal vi have, visioner skal vi have, ellers så kommer vi ingen steder, og så prøver vi at få de her visioner til at gå op i en højere enhed. Og så er tanken også, at jeg inshallah skal op i Kunar, hvor vi byggede en stor skole tilbage i 1992. En skole, som stadigvæk står oppe i Kunar, og som jeg skal op og besøge, og inshallah se, hvordan vi kan være med til at styrke og støtte den her skole, som altså er bygget for penge, indsamlet i Danmark i 1992. Og det sjove er det, de her penge var blandt andet vores nuværende statsminister Lars Løkke Rasmussen, men også en mand som Peter Skaarup fra Dansk Folkeparti var med til at samle penge ind til den her skole i Afghanistan i sin tid, fordi de var dengang ungdomspolitikere i højrefløjspartierne, som var trætte af venstrefløjen i dansk politik, som altid løb med de der Operation Dagsværk. Og så lavede de et alternativt Operation Dagsværk, hvor vi så fra Venskabsforeningen Danmark og Afghanistan, som jeg var med i dengang, vi fik så lov sammen med de her ungdomspolitikere, Lars Løkke og Peter Skaarup og Ulla Tørnes og forskellige andre, så fik vi lov til at løbe en kampagne hjem til at samle penge ind til en skole i Afghanistan. Det var tilbage i 1988, vi samlede pengene, og i 1992 havde vi så fået bygget den her skole oppe i Kunar i Afghanistan, og den er altså stadigvæk en rigtig fin og god og velfungerende skole, som vi håber at kunne udvikle mere og mere på derude. Jeg håber inshallah at skulle besøge Afghanistan igen. Jeg savner Afghanistan. Det er mange år siden, jeg har været der sidst. Jeg har ikke været der siden 2004. Og satser på inshallah at skulle derud her til efteråret. Jeg har taget nogle brochurer med fra vores arbejde med Danish Muslim Aid. I kender os jo nok. I har nok set vores brochurer. Vi har husstandsomdelt dem her for nylig. De kom ud i omkring 40.000 postkasser i Danmark. Jeg ved ikke, om nogen af jer har fået de postkasser. Men ellers så har jeg taget nogen med, så vi kan læse lidt om det arbejde, vi laver. Vi arbejder jo i 20 lande eller sådan noget. Vi arbejder i Burma, Kina, Indien, Pakistan, Afghanistan, Tjetjenien, Ingusjetien, Georgien, Irak, Syrien, Yemen, Gaza, Uganda, Somalien, Etiopien, Zanzibar, eller Tanzania, Kenya, Liberia, Marokko. Og så ved jeg ikke, om jeg fik dem alle sammen. Så nogenlunde i de lande der med vandprojekter, forældrenes og børn, uddannelsesprojekter, træplantningsprojekter, forskellige andre ting til at udvikle ude i verden, og det er jo også noget, vi kan fra Danmark. Altså, vi har ressourcer, vi har alle sammen mere, end vi har behov for, og vi ved jo også alle sammen, at den her måned er en gavmildhedsmåned, der bliver givet rigtig meget, alhamdulillah,
og vi kan få rigtig mange ting sat i gang ude i verden. Så skal vi bare håbe, at gavmildheden den også fortsætter, når der er forbi, så vi kan fortsætte en masse gode ting ude i verden.